Vi starter med effleurage af benet. Gerne op til lysken. Så laver vi tommelfingerfriktioner ned langs senerne, men også gerne på senerne. Så laver vi knofriktioner i fodsvangen og i effleurage rundt om knysten. Så laver vi tommelfingerfriktioner langs underbenet på begge sider af tibia. På den laterale side der har vi extensor digitorum longus, extensor hallucis longus og tibialis anterior. Så laver vi nogle forsigtige friktioner langs tibia med pegefinger og tommelfinger, og vær specielt grundig på tuberositas tibia. Så går vi over knæet og tager quadriceps og laver tommelfingerfriktioner af vastus medialis og vastus lateralis for knæet og op til, hvor vastusserne udspringer. Så laver vi knopetersages på det lige hoved, rectus femoris, op til spina iliaca anterior inferior. Så drejes benet i skrædderstilling, og vi laver først tommelfingerfriktioner langs sartorius. Og bagefter laver vi tommelfingerfriktioner langs gracilis. Det følges op af knofriktioner af lårets adduktere, det vil sige adductor brevis, longus og magnus og pectineus. Herefter rettes benet ud igen. Og vi laver knopetersage langs tensor fasciolatae, det vil sige lårets yderside, og vær opmærksom på, at vi masserer væk fra hjertet. Det efterfølges af fingerfriktioner langs det sidste stykke af tractus iliotibialis, igen væk fra hjertet. Og det slutter vi så af med effleurage af hele benet, gerne inklusiv foden.